Jeg kan se den inde i mit hoved. Så kan jeg jo faktisk bane i raceholdet udenad. Altså i det, man går på gassen, så kan man godt høre, at den tager fat. Lige snart jeg åbner døren ind til raceholdet, så kan jeg høre sådan en sus. Udstødningen, den kan så næsten dampe, fordi den bliver så varm. Alle de lyde, der er, mens det står på, de bliver i ens hoved. Så er det som om det lige er printet på ens nethinde i lidt tid. Jeg kan godt blive sur, når jeg kører go-kart, fordi at der er så mange følelser i kroppen, og det går både over go-karten og mig. Det kan ligesom være, at dækkene bliver for varme, eller at motoren bliver for varm. Så mister den noget hastighed, fordi den er så overophedet. Det, som i go-kartsporten gør, at jeg hele tiden kommer tilbage til den, det er helt sikkert det adrenalinkick, man får, når man sidder der, som jeg bare kun opnår, når jeg sidder i en go-kart. Jeg er et enormt konkurrencemenneske, helt ind til knoglerne. I go-kartsporten tæller taktikken enormt meget. Det kan være bremsepunkter på banen, ramme apex rigtigt. Det har bare noget at sige i forhold til, hvordan jeg kan blive den bedste og hurtigste og vinde. Økonomien har mega stor indflydelse. Altså næsten alt, vil jeg næsten sige. Rigtig mange af de racekører, der er, har nogle fædre eller onkler eller whatever, der ved lige, hvilke mennesker man skal kontakte for at komme frem. Jeg er jo den første i familien, der sætter mig i motorsportverdenen, så alt er nyt for alle. Jeg kører race, fordi jeg ikke kan lade være. Simpelthen ikke lade være med ikke at sidde i en go-kart en gang imellem. Jeg ved, at jeg har kunnet køre hurtigt, så det kan jeg også igen.